Data har aldrig været vigtigere for politiet, end det er den dag i dag. Det skyldes, at vores allesammens adfærd foregår mere og mere på internettet. Det gør det også for gerningsmændene, og de bliver dygtigere og dygtigere til at skjule sig, blandt andet bag krypterede forbindelser. Men de bliver også mere og mere dynamiske. De hopper fra kriminalitetsområde til kriminalitetsområde, og de flytter sig rent fysisk imellem politikredsene og ind og ud over landegrænser. Derfor er det helt afgørende, at politiet kan se informationer, så vi kan se de mønstre og de trends, der foregår på tværs af den her kriminalitet. Det er afgørende for os. Derfor skal vi være med, både i forhold til vores kompetencer, men også i forhold til vores IT-systemer. Og der er PoliNTEL et helt afgørende værktøj for dansk politi. Vi har rigtig meget viden i politiet, men det har historisk ligget nede i de forskellige siloer, nede i de forskellige systemer. Tidligere har vi skulle bruge rigtig meget af vores tid på at finde information frem i de forskellige systemer og sammenholde det med hinanden. Og ikke så meget tid på egentlig efterforske og analysere, som det egentlig er det, vi er sat i verden for. PoliNTEL er en analyseplatform, som bygger oven på politiets register. For eksempel politiets sagsbehandlingssystem, kriminalregister, fotoregister, våbenregister osv. Det vil sige, at vi kan have mulighed for at kunne søge, vi har mulighed for at kunne visualisere, sammenstille og efterforske data på tværs af alle vores systemer. Det er en kæmpe fordel. Hvor vi tidligere skulle sidde og søge ned i det enkelte system, trække det op og sammenligne data, så kan vi nu se vores informationer et sted. Når vi har de her for eksempel skyderier i det offentlige rum, vi har forskellige bandegrupperinger, som vi ved er i konflikt med hinanden, så er det helt afgørende for os at sige, hvem er det, der har det her modus? Hvem er det, der tidligere har opholdt sig i det her konkrete område? Hvad har vi af spor ude fra gerningsstedet, vi kan sammenholde med de informationer, vi i øvrigt har inde i vores systemer, således vi har mulighed for at sætte retning på vores efterforskning i forhold til, hvem er det, vi skal pågribe, hvem er det, vi skal mistænke for den her pågældende kriminalitet. Hvis gerningsmanden tidligere har haft den samme fremgangsmåde, så har vi mulighed for at kunne søge tilbage i tiden på den her fremgangsmåde. Altså helt ned på de enkelte ord eller signalement, hvis for eksempel gerningsmanden har set med en grøn regnjakke, så har vi mulighed for at søge helt ned i sagerne tilbage i tid. Det giver os et rigtig godt billede af de informationer, vi har i systemet. Hvordan kan vi bruge det til at understøtte vores sager fremrettet? Både til at fange gerningsmanden, men også hurtigt i forhold til at kunne sortere uskyldige fra. Så det er et rigtig stærkt værktøj i forhold til at spore os ind på, hvad er det for en retning, vi skal gå. Så ja, bandekriminalitet, narkotikakriminalitet, de store komplekse efterforskninger med omrejsende kriminelle grupperinger osv., der er det helt afgørende, at vi har kompetencerne og de værktøjer, der skal til for at løse udfordringerne. Vi har brugt de seneste år på at udvikle PoliNTEL, og vi vil ved med at udvikle det hen over de næste år, og vi får flere og flere datakilder på, så det giver større og større hjælp i vores komplekse efterforskning på en tværs af en lang række forskellige sagsområder. Vi bliver ved med at udbygge systemet i årene, der kommer, og det er helt nødvendigt for os, fordi kriminaliteten bliver mere og mere kompleks. Det er også vigtigt for mig at sige, at PoliNTEL, det er ikke nogen krystalkugle. Vi kan ikke se ind i fremtiden med PoliNTEL. Vi kan ikke se, hvad det enkelte individ vil gøre, eller hvad der kommer til at ske på den enkelte adresse. Men jo mere information du har, jo bedre kan vi være forebyggende og proaktive og støtte den tryghed, som borgerne har krav på.